Godmorgen. Det er søndag morgen, klokken er 8:30. Og vi er lidt trætte. Vi har ligget i en udmærket marina og skulle tanke noget diesel. Og nu ligger vi så startet tidligt i morges, sejlet her til Hebewerk Lüneburg. Sådan et løfteaggregat, der skal løfte båden 38 meter op på Lüneburger Heide. Vi kom for 3 kvarter siden, så ringer man til slusemesteren, eller det hedder vel løftemesteren, og melder sin ankomst, og så siger han, ja, I kan bare ligge over og vente, og så skal I så vente på, at jeg giver besked. Jo, det gør vi så. Så venter man en halv time, 3 kvarter, og vi har stadigvæk ikke hørt noget. Og det er jo nok det dybest set handler om. Vente og vende sig til at vente. Og være inaktiv. Ikke lave noget. Læg mærke til fuglene i baggrunden. En motor, der starter. Og bare nyde det. I øvrigt så bød Lena mig på et æble før. Jeg synes, det var lidt surt. Så jeg gav hende det tilbage. Hun står nede i pantryet. Og 1, 2, 3, så har hun snittet det her sure æble op, puttet op i en bageform, sammen med noget smør og noget sukker. Så nu glæder jeg mig til, at i eftermiddag skal jeg have æblekage. Det er da forunderligt. Så, men ja, det var bare det.